Goddag. Ja. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal kalde mig. Jeg spiller bare. Det var Minecraft. Tak for det, alle. Oh. Minecraft. Du sagde ikke, om det skulle være det nye eller ej, så jeg spiller det nye. Husk lige det til næste gang. Og forresten, taler jeg de andre. I skal... Ja, hvad nu det hedder. Jeg kan ikke huske. Ja, jeg kan ikke lige huske det. Bare bliv ved med det, ikke? Selvom det kun er dig, Olle, der har gjort noget. Ja. Og du sagde heller ikke, om du skulle være survival, så jeg laver det for selv. Dulle. Nej. Dumle. Lille. Men. Det der. Og jeg var ikke cheaten. Kun start just. Ja, og jeg fandt ud af sidste gang, at man kun kan få 10 minutter, så skal man end videoen. Hvor du er dum i startkiste. Det er lækker. Det var da hele vilden. Okay, lige se om jeg kan gøre noget. What? Oh. Sådan der. That should work. Nope. That's some new shit. Ja. Jeg starter med at lave det her. Og forresten, hvis der ikke er kommet et nyt ting, jeg skal spille, så bliver jeg ved med at spille det, som I sagde mig sidste gang. Ja. Altså, et nyt spil, jeg skal spille. Så bliver jeg bare, og hvis jeg ikke siger et eller andet, så bliver jeg ved med at spille det. Doggies. Hvor er I henne? Jeg kigger engang på ned på jorden, men alligevel. Hvor er I henne? Jeg hader hugtræ. Doggy. Er du en lille hund? Look at me. You er kig på mig, det lille svin. Okay, jeg gider ikke lige bygge mit hus i den verden, så jeg løber bare væk. Doggy, du er grim. Doggy, du er grim. Der er en jungle. Den vil jeg gerne bo i. Jeg laver et junglehus. Bare lige. Det er et halvt jungletræ og et halvt sneverdentræ. Ej, det er det. Prøv at se bladene. Okay, det er faktisk et jungletræ. Never mind. My fail. How could I do it? Det er drik. Ajuju, Pikachu. Fuck, jeg kan ikke styre mit lag. Hvorfor kan man ikke bare gå op ad de træer? Jeg forstår det ikke. Jeg har en idé. Jeg har faktisk en idé. Det er noget helt vildt nyt. Jeg har fået en idé. Jeg ved godt, det er lidt nyt for mig.
Men rent faktisk har jeg fået en idé. Fuldstændig. Messer. Det var ikke så meget. Just so you know. Er det nok? Ja, selvfølgelig er det det. Jeg fortræder jeg vælger det. Selvfølgelig gør det. Så. Okay, lige her, så behøver jeg faktisk ikke nogen. Der gør jeg. Gør den damage. Nej, det gør jeg ikke. Troll. Man troller her. Jeg kan ikke stemme det, det er jo helt åndssvagt. Goddammit. Okay, jeg laver bare en stige helt op. Jeg lægger. What? Skal man nu også gøre det? I fucking hate it. I love it. 'Cause I love it right now. Okay, I don't love it. Yes. Aria. Jump. Så kan man selvfølgelig ikke hoppe, så er nødt til at lave flere stiger. Hvorfor kan man bare ikke styre det her lag? Det er jo helt... What? Er der allerede gået 6 minutter? Ja, okay. Jeg tror faktisk, jeg finder noget andet bagefter den her. Fordi jeg lægger rimelig i det. Undskyld alle. Jeg må nu sgu undskylde. Men jeg spiller 10 minutter, og så stopper jeg bare lige, så du ved det. Undskyld alle, fordi jeg kunne gøre det færdigt. Jeg ser, om jeg kan finde en måde, sådan at jeg kan redde det. Undskyld. How could I do it? I don't know. Jeg er færdig med min underliste. Stand right here. Oh, we need a second. I'll make some cake. Lægget væk. Nej. God damn it. Kunne man bare have gjort det? Hvorfor sagde du det ikke, Olle? Why could you do it? How could you? You dick. I hate you. Pikachu. Shit, hvor har det taget lang tid bare at lave så meget? Okay, ikke så meget. Mig. Ja, det blev godt nok et kort kapitel. Jeg laver det her hus, og så that's it. You don't get any more for that thing you put in. Okay. Desværre, nu tager jeg lægge den her. Eller stop den her. Jeg laver en video lige om lidt, og det bliver med et eller andet. Ja, jeg ved ikke lige hvad. Det finder jeg ud af. Husk at lægge en kommentar til den næste video, jeg laver jeg lige om lidt. Så jeg tror, jeg kommer til at spille... Hvad skal jeg spille? Prøv lige sidste sekunder til at lave. Så jeg finder ud af det. Jeg spiller Team Fortress. Så hvis du finder Team Fortress snart, jeg tror du kan se den, så jeg skal nu. Så stop det jo, lægge en kommentar.